Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Vi har fået de her smarte tingester. Og når jeg siger tingester, så er det fordi, vi har haft svært ved at døbe dem. Hvad hedder de her snørehuller, der er færdiglavet? Og vi er simpelthen endt ud med at kalde dem ready to go snørehuller, fordi ringen er sat i et materiale her og klar til at bruge der, hvor man skal bruge dem. Og hvor er det, man bruger dem? Det er for eksempel her på hættetrøjer. Det kunne være i livet på sweatpants, joggingbukser. Det kunne også være på et forhæng, du skal have op at hænge, hvor man bare har et enkelt lag stof, og man ved, at ringen er udfordret ved at sætte i et enkelt lag stof. Der kan man også bruge de her og sy på, og så har man simpelthen et stabilt snørehul, man kan sætte på kroge eller bruge til snore. Men hvordan bruger vi dem? Det skal vi lige kigge på nu. Hvis det for eksempel er en hætte som her, hvor jeg vil have dem på til at få snoren ud, jamen så skal man tænke på, når man klipper hætten, at man skal have sømmerum nok inde på bagsiden her til at dække, så man kan sy forbi snørehullet. Så det vil sige, at når jeg klipper min hætte, så har jeg min mønsterdel, og så lægger jeg lige denne her på ved siden af mønsterdelen og klipper det ekstra sømmerum, der er behov for, afhængig af, om man har valgt en stjerne eller et hjerte eller en firkant. Så det skal man lige huske, det tager lidt ekstra sømmerum. Så skal jeg have placeret denne her snørhul, og der limer jeg den simpelthen fast med den her Gütermann limstift. Det er en midlertidig limstift, og det er for lige at holde styr på den. Den er jo ikke til at sætte en knappenål i, sådan en. Så jeg smører lim her på bagsiden, bare ganske lidt her rundt i kanterne. Sådan der. Og så skal man tænke på, hvis det er en hætte her, der skal jo være noget sømmerum forneden. Og så har vi bredden af ombukket. Og det vil sige, at vi skal herind og sætte den, fordi det her bliver jo bukket om på den anden side. Så et godt 2-2,5 cm ned til den rå kant, når der skal syes på tværs hernede. Og så trykker jeg den simpelthen fast. Sådan der. Og det her er jo en midlertidig lim, som nu sørger for, at den sidder fast, mens jeg bearbejder. Og så er det ikke noget, der sådan fremtidig stiver materialet. Så skal vi have den syet rundt her i den fine stikning, der er markeret på forhånd. Og det gør jeg på symaskinen. Her ved symaskinen har jeg forberedt symaskinen med en super universal nål. Det er den, der er non-stick behandlet, altså så den glider lettere ned igennem det her imiteret skind. Og her har jeg valgt en 80'er nål, det bryder fint igennem skinnet her. Så den sorte nål her fra Smeds Super Universal er god til de her materialer, også fordi vi har lim på undersiden, så der er virkelig udfordringer for en almindelig nål at komme ned igennem det her. Så har jeg sat lynlåstrykfoden på, fordi jeg skal jo rundt om denne her ring, så en almindelig trykfod, så vil vi komme op og danse på ringen. Så lynlåstrykfoden på, og så har jeg en stinglængde på en 2,5-3 mm. Og så starter jeg starter ikke i et hjørne, jeg starter på langsiden, sådan at jeg får en sammenføjning, der ikke er i et hjørne. Og her har jeg bevidst lige valgt en kontrastfarvet tråd, så I kan se, hvad der foregår. Og I kan se, at maskinen kommer fint ned igennem og hen og stoppe med nålen nede i hjørnet. Og så drejer vi. Og I har sikkert en funktion på jeres maskine, hvor I kan slå nålen til og stoppe med nålen nede. Og så vender vi rundt. Og I kan se her, at lynlåstrykfoden er helt fri af ringen. Den kommer ikke ind i nærheden af ringen. Og det er vigtigt, for ellers er det umuligt for en symaskine at komme frem og tilbage her. Sådan der, og så kører jeg lige et par sting henover, og så laver en hæftning her. Skubber lidt til kameramanden, så jeg kan få lov at hæfte. Sådan der.
sådan syet på. Fint rundt i kanten her, og nu hænger den fast. Så nu sidder den fast her på forsiden, og vi har en fin firkant her. Så skal vi jo have fjernet materialet, så vi får hullet at se her på bagsiden. Og jeg starter bare lige med at se, jeg kan jo tydeligt mærke, hvor saksen kommer igennem her. Og så klipper jeg lige ud sådan en lille centimeter ud, så jeg kan klippe rundt på ydersiden af ringen. Der skal ikke være sådan, at man kan se noget af stoffet, når man kigger ind igennem snørehullet. Sådan her. Så nu er der et fint hul igennem, og vi har det her fra bagsiden. Fordi det her er sådan noget lidt fluffy stof, der kan fnulle lidt, så vil jeg gerne forsegle det, for jeg gider ikke, at når jeg trækker i snoren, at så kommer det her fnuller med ud igennem. Så jeg bruger den her frayed up. Det er sådan en meget tynd tekstillim, som er blivende, så den bliver altså og forsegler kanterne. Det er sådan en forsegling eller en lak, man lige ligger rundt. Så der kører jeg lige rundt med spidsen her. Det kommer ud i en fin lille mængde her fra frayed up. Og det kommer simpelthen lige til at forsegle kanten, ligesom om det er en ny ægkant, jeg laver på stoffet. Sådan er det ikke. De her små fnuller, nogen, de kommer med ud, når jeg trækker i snoren. Det skal så lige have lov at hærde i 5 minutters tid, det lige trækker ind i stoffet, inden at jeg syrer videre. Fordi nu skal vi jo så have lukket vores løbegang her. Så har jeg fået forseglet stoffet på bagsiden her, så det ikke fnuller ud igennem hullet. Og hvis det nu var stadigvæk hele forkanten, vi har gang i, jamen så vil jeg gøre det, at jeg vil simpelthen putte snoren i nu. Her. Inden jeg så syrer min løbegang. Sådan her. Så snoren er inde i hullerne i begge sider af hætten og ligger inde i kanalen, når jeg nu skal sy rundt i hætten. Og så er det stadigvæk lige med lynlåstrykfoden, for at jeg kan komme tæt på kanten her, at det er smart at bruge lynlåstrykfoden. Og så sørger jeg bare for, at snoren den sådan ligger ud til siden, jeg ikke kommer i karambolage med snoren. Og det er så her, jeg fortsætter hele vejen rundt i hætten om til den anden snørring i den modsatte side. Og så er den lukket ind i kanalen her, og jeg har snoren, der kommer ud af hætten. Og jeg er nu klar til at kan sy hætten på halsudskæringen. Så en enkel og fin måde, og en super holdbar måde. Her er vi ingen tvivl om, at snørringen ikke vil arbejde sig ud af materialet, for det sidder i den her fine vegan-læder-forsegling her. Smarte ready-to-go snørehuller. Bare i gang med at bruge det. Rigtig god fornøjelse. Hov, et ekstra lille fif. Der er en lille bonusfif. Sådan en hætte her, hvor snoren sidder inde, og især hvis det er til ungerne, så er det bare drøn irriterende, hvis snoren bliver rykket ud, eller den ryger ud i vaskemaskinen. Så tag lige og hæft heroppe i toppen af hætten, hvor der alligevel er en stikning. Sy hen over snoren, så den lige bliver festnet fast, så den ikke kan ryge ud. Så jeg kører simpelthen bare lige frem og tilbage. Jeg kan mærke, at jeg har snoren herinde under. Og så er der ingen mulighed for at komme til at rykke snoren hele vejen igennem. Og det gælder, om det er her i en hætte, eller det er i midt bag på et par joggingbukser. Lille bonusinfo.